Altså, vi to. Ja. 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 Du skal holde på den. Er vi klar? Ja. Hold da kæft. Hvad siger dåsen? Hvor er du nu? Hvor er ammunitionen? Indpakning til dåsen. Er varm endnu? Indpakningen er stadig du. Dåsen? Dåsen, det tror jeg ikke. Du er tur. Er den stadig lun? Ja, den er ikke kogt. Ja. Så er det lus.